Hej, jeg hedder Silke. Jeg går på EUX Stenhugger ude på Lønmark, og jeg er i gang med at lave et fuglebad lige nu. Jeg fik først at vide, at stenhuggerfaget var en ting, da jeg gik i 10. klasse på efterskole, og vi skulle skrive en opgave, og jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre, og så skrev jeg om stenhugger. Og det var bare så spændende, og så tog jeg lidt et sats og prøvede det, og så var det egentlig bare alting, som jeg gerne ville have, det skulle være, og mega sjovt. Det var svært for mig som 16-årig, at skulle sidde og sige, okay, farvel mor og far, nu flytter jeg faktisk til Jylland og begynder min fremtid her. Men nu kunne jeg ikke se nogen anden mulighed. Jeg er vild med at være herovre. Jeg er vild med alle de nye venner. Jeg er vild med min læreplads. Og så er Jylland faktisk ikke så slemt, som man går, tror det er. Jeg synes, det er rigtig fedt, at det er så hårdt et materiale, vi skal bearbejde og få til at se pænt ud og yndefuldt på en hård måde. Jeg kan godt lide, at det er noget blandet imellem at gå rundt og være ude på kirkegård eller stå inde i værkstedet eller sidde ned og tegne. Det er meget blandet, som et erhvervsfag nu er, og det er jeg rigtig vild med. Jeg er rigtig glad for blandingen. Jeg er sikker på, at jeg vil ikke være lige så glad for det, hvis jeg kun gik hos mester eller kun var i skole. Og det er også derfor, at EUX'en er sådan en god mulighed for mig. Så er færdig, skulle det nogenlunde gerne have den her facon. Det er ikke optrykt på mennesker. Nej. Jeg synes, det er rigtig rart at være tilbage her på skolebænken. Tilbage med alle mine venner. Og det her med at komme i gang med de forskellige fag igen. Det er rigtig rart. Vi har arbejdet rigtig meget inde i vores engelsk og fysik. Der er nogle fag, vi er i gang med at afslutte. Så vi skal op i engelsk eksamen her om et par dage, og vi har fysiktimer nu her, så vi kan afslutte det fag også. Nu har vi pludselig fået nogle nye kræfter på banen. Jeg synes, det er rigtig rart at kunne stå både med et svendebrev og en studenterhue, når jeg er færdig. Så hvis alting falder sammen for stenhuggerfaget, så har jeg stadig en studenterhue at stå med. Og ligesom kan læse videre med den, hvis det er det, jeg vil. Jeg synes, at stenhuggerfaget er helt perfekt for mig, fordi at jeg synes, det er fedt det her med at komme ud og hjælpe folk fysisk og se dem, når de får produktet, det færdige produkt. Og så er jeg også rigtig, rigtig stolt af at være en del af et fag, der er ved at uddø, som ligesom, det gør mig lidt stolt at skulle videreføre den, både over for min mester, men også bare generelt over for stenhuggerlaget. Så det gør mig lidt stolt.